I B-partiet ønsker vi at genskabe væksten i Danmark. Det vil vi gøre blandt andet ved at nedsætte selskabsskatten fra de nuværende 25% til 10%. Dette skal gøres hurtigst muligt, da det vil hjælpe virksomhederne med at øge deres arbejdskapital under den nuværende finanskrise. Og det vil hjælpe med at øge investeringerne i Danmark. Det vil også tiltrække udenlandske investeringer i Danmark, hvis vi nedsætter selskabsskatten. Og øgede investeringer er helt afgørende, hvis vi skal skabe vækst, flere private arbejdspladser og øge og fastholde velstand. Der er ingen andre løsninger, som er lige så effektive. Lad mig i den forbindelse understrege, at der ikke taler om en blåøjet støtte til de rige og industrien, men om at mindske beskatningen af virksomhederne og øge beskatningen af udbytte udbetales til privatpersoner. Nedsætningen af selskabsskatten og afskaffelse af efterlønnen er fundamentet for at ændre retningen af dansk økonomi, så den er klar til en fremtid, hvor der er flere ældre og færre til at bære byrden af velfærdssamfundet.